Hey folkens, hvad er det der? Det er Payman her. I dag, der vil jeg vise jer min nye telefon. Jeg har købt over DBA. Den var okay billig. Det spørger mig. 1500. 1500. Det er en Sony. Lad os se her. En Sony Xperia M. Og det er et eller andet, der er noget med PlayStation på. Som jeg ikke helt ved, hvad... Ja, jeg prøver i hvert fald noget på den. Jeg prøver. Lad os unboxe den som start. Det er faktisk det. Unboxe. Så vi prøver lige at se det der unboxe. Så der er håndspapir her. Jeg kan bare ikke vente. Jeg kan bare ikke vente. No. Hvad? Vi starter med det småt. Så. Der er den her. Headphones. De brugte, det var DBA. I ved. Og så det batteri her, som personen nogle bare taget ud. Jeg ved ikke hvorfor. Det er telefonen. Det er en vintage-telefon, der bare altid er med. Så det er noget vintage. MC! Oh my god. What the fuck? Jeg kan stikke breden ud. Fuck dig! Det er sindssygt. Se hvem jeg har gjort med min telefon, mand. Fuck. Ej, men seriøst. Det er ikke bindgæld. Du går til at betale for det her. Fuck, jeg kan bruge min mobile. Griber! Nej! Du kan ikke gribe din telefon, mand. Fuck, jeg har lige købt den, mand. Det var nok ikke mere værd. 1500. Så ved man også blive snydt, når skærmen er smadret. Ja, du har lige smadret den der. Nej, det var ikke mig. Nej, slet ikke. Nej, slet ikke. Er du sikker på, det var mig? Ja, sådan noget hammer om. Nej, vel, det var ikke mig, vel? Kun lidt meget. Jeg synes det kører for mig. Det skal simpelthen noget virker. Hvordan skiller man den her sjove telefon ud der? Du har bare whacket nemt, du har bare whacket. Ja, whack. Det kommer på et side. Jeg prøver den derinde. Jeg ved ikke, om det er musik. Telefon og side. Nu! Så virk! Jeg vil se nemlig ikke, du får bare venstre sted. Du vil ikke vide, hvad jeg gør ved dig om lidt.
Ja, folk vil stå så lige med. Så pokker til dig. Nå, det var den telefon. Jeg har ellers stemt sig på den. Jeg hygger mig bare. Ja, det tror jeg lidt for meget. Det var så sjovt. Var det ikke meningen? Og du skal have det sjovt. Giv på mig. Ja, folkens, det var den telefon. Jeg har altså ikke flere penge. Nå, og for til ny igen. Så for at du ikke... Min computer er jo syg i hovedet. Godt. Ja, jeg tænkte bare at sige, at der er også lige en ting. Jeg har et spil, jeg skal vise jer. Jeg har også købt. Det er et fedt spil. Det tager 2 sekunder for mig at finde. 1, 2, Ja, det kunne jeg ikke sige. 3, 4, 7, 8, 10. Det er sådan rigtig godt computerspil. Computerspil, det plejer ikke at ligne dig at være god til en computerspil. Ja. Direktør er nogen, der larmer. Det er bare en idiot, der gik. Jeg kommer igen om lidt. Bare vent. Det bliver meget farligt. Jeg mener, virkelig. Ja. Det virker. Det virker! Ja, 3 spil i 1. Men det giver mig sådan et meget, meget fint spil her. Ligesom det virker på, før vi nogensinde. For lige at se, om han nu bare er smart. Eller man er dum. Dum? Dum? Åh, ja. Og nu må det kommer man til. Det er jeg også. Det var godt sagt. Det hører de alle sammen nu. P-mand er dum. Må P-mand, tak. Nej, bare P-mand. Hvad det hedder på PlayStation betyder ikke så meget. Ja. Jeg tænker bare at sige mikrofon. Skal. Så siger shows. Altså den er den spiller den der. Det er computerspil, jeg har fået. Det er 2. Det er sgu 2. Det er det, jeg har fået mine venner. 3 forskellige spillespil. Jeg kommer til kamera nu. Viser jeg det nye. Jeg hænger lidt for står. Jeg ved ikke om I kender det. Jeg har ikke prøvet det før, men prøv at tjekke. Hold da kæft. Hvor mange? 3. Det er 3-1. Så må jeg også være sat op i et eller andet sted. Ja, folkens. Jeg ser sådan en til dag. Meget fint til dag. Hvis jeg selv skulle sige det. Den er okay fed, spørg mig. Det så det egentlig, jeg har egentlig bare fået den
CD2. Jeg har lagt ned med murovnen. Min ven der. Mindre. Det bog herovre fanden der. Og det er et rigtig fedt spil. Rigtig fedt. Men det var noget. Så du trængte, du får klippet hår? Nej, jeg trænger ikke til at klippe hår. Det var da sgu aldrig været sjovt. Jeg klippede sådan 5 mm af. Hvis der er noget, der trænger til at klippe hår, så er det fandme dig. Din ordner mig. Jeg kan da måske sætte både med en saks og med en hammer. Ja. Så jeg tror bare, du skal meget på, hvad du siger. Nej. Køben ikke er spids. Hvor kommer du fra? Jeg kan bare gøre sådan her jo. Yeah! Ej, min stemme den er helt. Jeg ligger lige det ene spil. Ja. Jeg kan lige se det. Det er skønhed. Ja, spil. Jeg synes egentlig, det er aldrig på spil. Jeg skal først lige finde rigtig det i en. Bare sådan lidt noget. Det er sådan se det, jeg ikke rigtig sidde op. Nå, fuck. Der er den her. Det er en CD-ROM. 3 mange CD-ROM er lige den her. No. Hvad står der på æsken? Et eller andet NWN stakker gigabyte et eller andet. Nå, hvor? What the fuck? Ved du, hvor spændende er? Nej, jeg har ikke nogen spil. Har du taget spil på? Ja. Det ved jeg ikke, hvad De lå lige herfra. det ved jeg ikke. Jeg er gang med at lave en andre ting, så jeg har kigget. Var det noget vigtigt? Var det noget, du bruger til noget? Ja, det var nyt spil, jeg har fået en ven. Nå, du mener de der mærkelige nogen? Ja, de har sådan noget her på. Nå, men den er ramt dernede, der var lige før. Det er samme, der gør rent her. Der var nogen, der havde fart på. Det var det ikke utroligt. Nå, ja, sådan er det. Når man ikke holder med sine ting, så forsvinder de. Jeg har ikke set noget til ham. Han er helt stille, siger ingenting. Jeg har lidt efter ham. Fik du den? Nej. Nå, han var gået hjem måske. Jeg ved det ikke, jeg spiller. Jeg sveder. Jeg er ikke tør, altså. Jeg skal nok drikke nu. Kom nu. Nu er det. Og der var højt, du skal med den time. Jeg ved godt, de er 3 måneder for gamle, dem der, ikke? Hvis der er dem, der var det på, så er de 3 måneder for gamle.
lortedag. Men er du sikker på, at der kigger ordentligt efter de der ting der? Hvad? Sikker på, at der kigger ordentligt efter de der? Ja. Sikker? Du sagde, at der var ramt med den. Jeg var ikke sikker, sagde jeg. Hvad mener du med det? Jeg sagde, at han måske godt kunne have ramt med dem, da du bare lader dem ligge og flyde. Men de kan godt bare være faldet ud af sofaen, jo. Har du kigget under alle hørerne? What the? De her? Så gad jeg åbne øjnene, og hvad det hjalp? Har jeg løbet efter en? Fordi at du sagde, at der var noget andet? Jeg sagde, at han måske havde rent med dem. At du fik det til, at han havde rent med dem, er jo ikke mit problem. Men det er ikke mit problem. Det er dig, der jager en eller anden stodder, fordi du tror, han har stjålet noget, som han så ikke viser sig, at han stjålet alligevel. Det kan du godt være. Ja, det var det, jeg sagde. Hvis du nu lader være med at lade dine ting ligge og flyde, så kunne det være, at de ikke blev stjålet. Ja, så bare lige. Det er ligesom med dine 3 pornoblade, der blev stjålet. Indblade. Ja, pornoblade. Det kan man få flere op i kiosken. Jamen, det var de der sjældne blade, man ikke kunne få op i kiosken. Det var fordi, du fortalte det i hvert fald. Ja. Det er en mærkelig video. Det er ikke mig, der gør den mærkelig til dig. Nej. Der er der ikke givet ud at lave ordentligt show. Der er sgu også pisse morsomt. Du ligner en anden, der har druknet dig selv. Jeg smider som et svin. Når du drikker en gammel juice. Jeg tror, man skal vise dig det. Kom her. Jamen, det står jo. Det står jo. Okay. Så ikke fast på. Der står 14 i 4, Fuck! Så er det sgu det ene. For helvede! Det får det ikke på computer. Jeg står der, der viser du! Hvad skal du? Jeg står der, viser. Okay. Jeg kan godt mærke, det her, det bliver eddermærkeligt. Og husk du med vores hjemmeside. Match.dk. Så også trække penge med, når du. Husk like den video, hvis det er lyst. Husk at skrive en kommentar med kontaktboksen. Gå ind og kig endnu en gang. Hold kæft. Endnu en gang, kig på vores hjemmeside. Nu hedder den her kæft. Så hvornår fandt du blevet boss? Det er et sted. Hvad? Der er gammel juice. Jeg dropper den her video nu. Husk at kigge på vores hjemmeside net.dk. Det var alt fra P-man her fra Net. Og nu jeg så MC ihjel. Jeg er så gammel. Der er ikke et værktøj. Du gerne vil dolkes med den her berøring, så kommer du bare.